God aften og velkommen til det femte og næstsidste foredrag i serien Kontroversielle politikere i det 20. 21. århundrede. De to sidste var jo, da vi planlagde det her, stadig i live, men som det vist ikke har kunnet undgå nogens opmærksomhed, så døde aftens foredragsgenstand for to dage siden. Og i aften er det tidligere universitetslektor Jørgen Sevaldsen, der er en af vores få specialister i Englands og Storbritanniens historie, der vil tale om Margaret Thatcher. Jørgen Sevaldsen er fra 1942 og kan mag i historie og engelsk, og efter en årrække at have været stipendiat på Institut for Samtidshistorie under den professor Svend Henningsen, den første professor i samtidshistorie i Danmark, som jeg flere gange har omtalt som inspiration for den næste generation af historikere, flyttede Sevaldsen i 1976 til det daværende Institut for Engelsk, som siden er gået op i et større institut for de vesteuropæiske sprogfag. Og her har Sevaldsen undervist i to år og forsket i 32 år frem til 2008. Han fortsætter her en tradition for, at der også er historikere knyttet til sprogfagene, som går helt tilbage til den berømte professor C.A. Bodelsen i 30'erne. Jørgen Sevaldsen har en omfattende produktion om moderne britisk historie, blandt andet bestsellerværket Contemporary British Society, der kom første gang i 1986 og i syvende udgave i 2007. Et andet stort værk, han har været hovedredaktør af, er Britain and Denmark, Political, Economic and Cultural Relations in the 19th and 20th Centuries fra 2003. Og her i sin højere alder, kan man vist godt sige, har han barslet med tre store biografier på ræd og række. Først biografien om Churchill, og der kan man jo sige, at der skriver han sig op mod mange andre, for der er stribevis af biografier af Churchill. Personligt synes jeg, at han har sluppet godt fra den meget vanskelige opgave. Den bærer undertitlen Statsmand og Myte og kom i 2004 og blev en bestseller i det tredje udgave, kom her i 2012. Han gik videre med Montgomery, der i min barndom var en af de store helte, Danmarks befrier og meget andet, der kom i 2007 og i anden udgave sidste år. Og senest i 2010 tog han så fat på en interessant opgave, nemlig Margaret Thatcher. For dette værk fik han Svend Henningsen-prisen samme år for årets bedste samtidshistoriske almen formidlende værk. Og det er blevet anmeldt i mange af aviserne, og jeg vil kun citere en passage fra Bettina Heltbergs i Politiken, hvor hun starter med undskyld, at hun var meget længere om at anmelde den, men bortset fra det, så skriver hun til sidst, Jørgen Sevaldsen er udtrykkeligt ingen beundrer af Margaret Thatcher. Så meget mere ære har han af en ualmindelig, velskrevet, underholdende og tankevækkende biografi, som med stor fairness får berettet om hendes fortrin og hendes, synes vi, mangler. Citat slut. Jeg kan sige, at bogen ikke er helt udsolgt, så man kan stadigvæk erhverve den. Og med denne korte introduktion er det mig en glæde at byde velkommen, ikke bare til publikum, men i særdeleshed til Jørgen Sevaldsen, som jeg nu overlader ordet og talerstolen til. God fornøjelse. Ja, tak for de venlige ord, tak for indbydelsen, og velkommen også til publikum. Ja, det er rigtigt, det er en speciel situation at stå her sådan to dage efter Margaret Thatchers død. Margaret Thatcher er nu endegyldig fortid efter i mange år levet i en svækket tilstand, uden rigtig at kunne deltage i den offentlige debat eller tale om sin indsats som britisk premierminister. Det er også specielt på den måde, at medierne, som Adam Conning sagde i de sidste par dage, har været fulde af vurderinger af Margaret Thatcher, af hendes karriere og bud på hendes plads i historien.
Og det har bevirket, at jeg har foretaget en lille ændring af et par enkelte ændringer af foredraget, fordi jeg for eksempel havde tænkt at bruge lidt tid i indledningen til at overbevise publikum om, at jeg var tale om en meget betydningsfuld person og lidt om hendes rolle og placering og eftermæle osv. Men det har der jo medierne jo været fulde af de sidste par dage, så det tror jeg, jeg vil skære lidt i. Så det, jeg har tænkt mig at gøre, det er først at sige en anelse om, hvorfor hun er så kontroversiel, så vil jeg sige lidt om det stykke papir, jeg har uddelt, som jeg håber, I alle sammen har fået handoutet. Så vil jeg sige lidt om hende som genstand for politisk biografi, hvorfor hun er spændende at skrive om. Lidt prøve sammenfattende at sige om hendes betydning og hendes eftermæle. Og så slutte med at sige lidt, om man kan tale om en særlig dansk vinkel på Margaret Thatcher, nogle af de overvejelser, jeg har gjort mig om at skrive om en britisk premierminister for dansk publikum og på dansk. Jeg skal også generelt sige, at 80'erne var en forekommende meget langt og dramatisk årti, så meget af det, jeg siger, det vil blive nævnt sådan i en slags overskriftsform, og forhåbentlig er der så tid til efter pausen at gå i detaljer, hvis de ting, som I synes, det kunne være interessant at tage op til særlig detaljeret behandling. Men første, hendes kontroversielle status. Hun mindes som politiker både som en ideolog, en politiker, hvis indsat var båret af meget stærke synspunkter med basis i en idé om individuel frihed og selvhjulpenhed, og samtidig også som en dygtig politisk praktiker, der gennemførte varige politiske og økonomiske ændringer i sit land. Hvis vi tager det ideologiske, så bliver hun jo nu betragtet som en af nyliberalismens tidlige frontfigurer i opgøret med efterkrigstidens socialdemokratiske velfærdsmodeller i Europa, og som en forkæmper for den nyliberalistiske politik, der i den britiske version kom til at hedde Thatcherismen, og som økonomisk forbindes med begreber som mindre stats, afregulering, fri konkurrence, kontrol med inflationen via kontrol med pengemængden, det man kalder monetarismen, med privatisering af nationaliserede industrier og udlicitering af offentlig virksomhed til private. Altså hele bevægelsen om at rulle staten tilbage i borgernes liv. Til den nyliberalistiske dagsorden er så kommet nogle, eller er der så nogle, skal vi sige, mere gammelkonservative værdipolitiske opgør med 68-mentaliteten. Margaret Thatcher levede og blev premierminister på et tidspunkt, hvor nogen synes, at det vi herhjemme kalder 68-bevægelsen, det som er gået over gevind, også i Storbritannien, britterne kalder det jo sådan the permissive society med fri abort og til, hvad hedder det, pornografiens frigivelse og dødsstraffens afskaffelse og andre sådan progressive ting. Men hun gik også ind for genskabelse af respekt for lov og orden, traditionelle familieværdier, stolthed over Storbritanniens historie og Storbritanniens imperiehistorie osv., og selvfølgelig opretholdelse af Storbritanniens diplomatiske og militære indflydelse i verden. På det praktiske plan må man jo også sige, at hun var en meget dygtig praktisk politiker, og også en indimellem pragmatisk politiker. Nogen, når vi ser på de ting, der er blevet sagt om hende her i med mindeord og så videre, så har man en indtryk af, at hun altid fik sin vilje, hun altid stod meget stejl på sine synspunkter, men altså, der er mange tilfælde, hvor man må sige, at hun forstod også det her med at vente til tidspunktet var rigtigt. Hun kunne være pragmatisk og praktisk og bøje sig. Ordningen med Hongkongs tilbagevenden, for eksempel til Kina, Zimbabwes uafhængighed. Der var nogle ting der, som hun egentlig ikke brød sig om at gøre, men som hun gjorde alligevel, fordi hun kunne se, at det var nødvendigt. Så helt sådan dogmatisk var hun ikke altid. Og den endelige prøve på hendes betydningsfuldhed er jo, at de fleste af de reformer, hun lavede i Storbritannien i 80'erne, blev videreført ikke bare af hendes konservative efterfølger John Major, men også af kommende Labour-regeringer med Tony Blair og Gordon Brown. Altså den form, hun efterlod Storbritannien i, er i meget stor udstrækning videreført siden. Hun huskes derfor som en politiker,
med en usædvanlig målbevidsthed, med en usædvanlig handlekraft. En type politiker, der var meget klar i mailet om sine synspunkter, og som evnede at føre sine synspunkter igennem i praktisk politik. Jeg vil godt lige give et helt aktuelt eksempel på, hvordan den opfattelse af hende stadig lever, også i Danmark. I kender Anders Bondo Christensen, han skrev en kronik for ikke så lang tid siden i Politikken, hvor han fortalte om den der sammensværgelse, der var lavet mellem Finansministeriet og Kommunernes Landsforening om lærernes arbejdstid, og så skrev han, at Finansministeriet, der blev lærerne rubriceret under forkælede grupper, og citat, centrale embedsmænd sammenlignede situationen med dengang Margaret Thatcher knuste minearbejdernes stærke fagforening i 1980'erne. Man var angiveligt villige til at gå hele vejen i forhold til Danmarks Lærerforening. Altså hvis man skal finde en person, som hensynsløst forfølger sine mål, og som ikke er bange for at slås med stærke professionelle interesseorganisationer, så er det naturligt at tænke på Margaret Thatcher. I parentes bemærket, så har jeg også lige netop i en anden avis set, at Kommunernes Landsforenings chefforhandler, Michael Sieler, han har en kat, som han har opkaldt efter Margaret Thatcher, som hedder Maggie. Så tingene hænger sammen på en eller anden måde. Det var netop Margaret Thatchers opgør med de britiske fagforeninger og stikkelse af deres muligheder for at føre arbejdskamp, som var med til at gøre hende til den kontroversielle politiker, hun er. Hun er hadet på venstrefløjen og i arbejderklassen for sit angreb på fagbevægelsen og på velfærdsstaten og for sin kompromilløse stil og retorik. Og ikke mindst det sidste, altså hun viste simpelthen, altså hun virkede ikke som om hun havde nogen som helst medfølelse med de arbejdsløse og dem, som havde mistet deres job i mineindustrien eller andre af de fremstillingsindustrier, der måtte dreje nøglen om, især i Nordengland i 1980'erne. Samtidig er hun så elsket af de briter, som mente, at det var nødvendigt at rulle statens rolle tilbage, og at fagforeningerne havde fået for meget magt, for meget indflydelse i britisk økonomi og politik. Og det er det, vi ser i disse dage i Storbritannien, gadefester, demonstrationer fra modstanderne, der jubler over, at hun endelig er død, og samtidig hos hendes tilhængere skuffelse over, at hun ikke har fået helt den samme slags statsbegravelse, som Churchill fik. Der er jo mange, der anser hende og Churchill som simpelthen de to største premierminister i Storbritannien i det 20. århundrede. Ja, det var lige sådan et rids. Så vil jeg lige sige tre ord om det handout, I har fået, hvis I lige vil kigge i det. Så er det har jeg delt det rundt, fordi først jeg vil gerne gøre opmærksom på den samling af dokumenter, kæmpe samling af digitaliserede dokumenter, som er tilgængelige på nettet i det, der hedder Margaret Thatcher Foundation. Og der er en hjemmeside, hvor man simpelthen kan finde alle hendes taler, hendes avisartikler, en masse arkivmateriale, altså frem til den skillelinje på 30 år, hvor man altså ikke har adgang til det allernyeste, men som blev oprettet for indtægterne af Margaret Thatchers erindringer. Hun udgav sine erindringer tidligt i 90'erne, og så besluttede hun at bruge indtægterne til at lave den her kæmpe samling, som altså viderebringer hendes arv på den måde og gør den almindelig tilgængelig. Enhver kan gå helt gratis ind på den, så man kan fortabe sig i alle mulige spændende dagbøger fra Falklandskrisen og hvad man ellers skulle have lyst til. Og der er jo også en søgefunktion, det er jo det fine med sådan digitale dokumenter, man kan, hvis man skriver Copenhagen eller Poul Schlüter eller sådan noget på, så kan man se de dokumenter, der handler om hendes samtaler med danske politikere eller besøg i København eller hvad det skal være. Så har jeg skrevet også lige på Margaret Thatchers selvbiografi, som er oversat til dansk, som jo er nyttig læsning og meget velskrevne. Så har jeg skrevet nogle par biografier. Udover min egen har jeg skrevet den John Campbell-biografi, som er den grundlæggende i to bind, som er den alle mindre biografier støtter sig på. Og Charles Moore's The Life of Margaret Thatcher hed den oprindelige, men det er den autoriserede biografi, og den en, som først skulle udkomme efter Margaret Thatchers død. Og jeg kan forstå, at den kommer, den er på vej, eller rettest, den er i to bind, og det første bind, som hedder Not for Turning, som går frem til 1982, kommer lige efter hendes begravelse.
Og så kommer der om lidt tid nu et andet bind, som skulle hedde Herself Alone. Men mor har altså som den autoriserede biografør fået adgang til alle hendes papirer, det vil sige også de allernyeste papirer, som andre forskere ikke har kunne se. Så der er forlaget annoncerer, at der vil komme meget nyt, når den kommer en gang i næste uge, andre år. Så har jeg skrevet et par bøger om sådan akademiske værker, om Thatcher og Thatcherismen og om 80'erne i Storbritannien. Den næste side er sådan, det giver sig selv en kronologisk oversigt. Og så lige et par sådan billeder for at illustrere også det her med, altså de to øverste, det er det kontroversielle. Nogle af jer kan måske genkende den der plakat fra 1981 fra fredsbevægelserne i Europa, med den der, om, som hun lovede at følge ham til verdens ende, og han lovede at arrangere den. Altså det var modstanderne af Reagans og Thatchers atomoprustningspolitik, som fremstillede dem som lige så store fare for verdensfreden som russerne. Bo Bøjsen, som billede der af den Rolls-Royce Margaret Thatcher-figuren der, jo også, tror jeg, gengiver, hvad mange europæere og danskere i hvert fald havde indtryk af Margaret Thatcher på det tidspunkt, at hun var en, som først og fremmest repræsenterede de riges interesser. Og så et billede af Margaret Thatcher, bare som for at give indtryk af den der sådan perfektion og den ordentlighed og den der altid velplejede hår og de powersuitede og vatskuldrene der som, og håndtasken der, som præsenterede, som hun fremstod med ved møder og store begivenheder. Det er de to mænd i hendes liv, kan man sige, den amerikanske præsident Ronald Reagan og så hendes egen mand, Dennis Thatcher. Jeg har ikke tid til at komme meget ind på hendes familieliv, men Dennis Thatcher var en interessant figur, fordi han var jo altså stod i anden række hele deres liv sammen, men der blev gjort meget grin af ham i pressen, fordi han blev betragtet som en meget sådan reaktionær og lettere fordrukken person, som sådan lidt komisk reaktionær figur, men samtidig ved man også, at de havde faktisk et meget tæt forhold til hinanden. De så ikke meget til hinanden, de levede deres liv. Han havde arvet et lak- og farvefirma og var en meget rig mand og var på forretningsrejser meget af tiden, gik ind i olieindustrien, spillede en masse golf og drak whisky i lange baner, kan man forstå. Men altså, de støttede hinanden meget, og hun var knust, da han døde i 2003, og han havde han var til synet af en meget klog person med hensyn til at rådgive hende om de ting, hun var i tvivl om. Blandt andet var han var en af dem, som pressede på i 1990, da hun skulle afgøre, om hun skulle gå af eller ikke, hvor han var med til at sige, at nu skulle hun ikke finde sig mere, nu var det på tide at trække sig tilbage, inden det blev for broget. Ja, det var lige til sådan opklaring af, hvorfor jeg har valgt at dele de der sider ud. Thatchers karriere som genstand for en politisk biografi, kan man sige, man skal jo helst have noget drama i en personskildring. Thatchers, mange politikere har dramatiske karriere, men Thatcher har måske nok en speciel dramatisk historie, en karriere med en kamp i starten, en opstigning, en triumf og så et brat fald til sidst. Og den første del af historien er jo den om, som I har hørt i medierne de sidste dage, om den flittige og ambitiøse købmandsdatter fra Grantham, en by i Lincolnshire, som fik et plads på Oxford Universitetet og straks der engagerede sig i konservativ politik. Vi skal huske, at vi er lige efter 2. verdenskrig, og alle studenter på det tidspunkt, næsten uden undtagelse, var Labour-folk. Det var ligesom Labour, der tegnede den nye tid, men Margaret Thatcher gik imod strømmen og engagerede sig i det konservative, og efter hun havde taget sin eksamengrad i kemi,
så forsøgte hun at finde en opstillingskreds, der kunne give hende starten på en politisk karriere. Hun forsøgte mange steder og fandt så endelig valgkredsen Finchley i det nordlige London i 1958, hvor hun blev opstillet og valgt ind i underhuset i 1959. Der gjorde hun ret hurtig karriere. På det tidspunkt tror jeg, kan man sige, det var en fordel for hende at være kvinde, fordi de store partier manglede kvinder, og der var meget få, og det var de, man var trods alt så progressive, så man kunne indse, at det var, så ville se godt ud, hvis man havde kvinder også på nogle minister- og skyggeministerposter. Så hun fik nogle viceministerposter i konservative ministerier i begyndelsen af 60'erne, og blev undervisningsminister i Edward Heaths konservative regering fra 1970 til 1974. Heath led to valgnederlag i 1974, og Margaret Thatcher associerede sig så med de personer i partiet, som kritiserede Heath, og endte med at indvillige at stille op som lederkandidat i 1975 imod Heath. Og til alles overraskelse, så vandt hun og var dermed konservativ leder frem til underhusvalget i 1979, hvor hun så, som vi ved, også havde held med sig og vandt et valg for det første valg, hun optrådte i som leder for de konservative og dannede regering. Man kan så spørge, om hun i 1979 havde et projekt af en eller anden slags fuldfærdigt projekt, som hun gik til valg på. Og der må man sige nok sige nej på den måde, at hun ikke i 79 tilbød vælgerne sådan et fuldfærdigt nyliberalistisk program med baseret på nyliberalistiske tænkere som Friedrich von Hayek eller Milton Friedman, som hun oftest associerede sig med. Hun baserede sine synspunkter på almene konservative idéer om orden i husholdningsregnskabet og lavere skatter osv., og et brændende ønske om på det her tidspunkt også at være med til at standse det mange opfattede som Storbritanniens tragiske nedtur i verden. Man snakkede meget om the decline of Britain i 60'erne og 70'erne, som hun var meget opsat på at vende. Hun ville ikke selv mene, at hun var nogen banebrydende intellektuel tænker, men man må skal jo ikke undervurdere hendes evne til at læse og deltage i akademiske diskussioner om de tanker, som cirkulerede blandt nyliberale filosofer, også i de tænketanke, som på det her tidspunkt var begyndt at blive etableret, som gik til manet til kamp mod velfærdsstaten og kollektivistiske tankemåder. I disse tænketanke fandt hun så det teoretiske belæg for de løsninger, hun også sådan instinktivt sympatiserede med, tæmninger af fagforeningerne, stop for nationaliseringerne osv., den monetaristiske pengepolitik og andre ting. Og man kan sige, at når hun vandt i 79 og bragte de konservative til magten, så var det måske ikke, fordi hun netop på grund af sine inflationsbekæmpelsesstrategier, men fordi hun var et frisk pust i en tid, hvor Labour, statsministeren James Callaghan, ikke havde haft held til at vende Storbritanniens økonomiske nedtur, og hvor der var en frygtelig vinter i 78-79, det som britterne kalder The Winter of Discontent, med et Shakespeare-citat, mismodets vinter, hvor der en masse af de offentlige ansatte strejkede. Nogle af jer kan måske huske billederne af skraldeposerne i Londons gader, som ikke blev afhentet, og sygeplejerskerne strejkede, og graverne på kirkegårdene ville ikke arbejde osv. Der var en fornemmelse af, at verden simpelthen gik under i kaos. Der var hun et frisk pust i en valgkamp, som med en forfatters ord ellers var blevet befolket med, jeg citerer, overvægtige, blegfede, midaldrende mænd i krøllede jakkesæt. Og der var hun jo et opmuntrende indslag. Og hun opsamlede mange af de her reaktioner mod fagforeningstyranniet og mod 68-oprørerne, og også på det her tidspunkt med problemer med stigende indvandring fra Vestindien og Asien. Man kan sige, at der var mange godser og tilfældigheder involveret i, at hun blev den vej, hun fulgte fra til at blive
konservative partileder og premierminister. Men altså, man skal jo heller ikke, man bliver jo ikke premierminister helt tilfældigt, uden at man faktisk har nogle egenskaber, som gør en fortjent til det. Og hvis man kort skal sådan opregne skematisk igen de karakteregenskaber, som førte hende til tops, så siger dem, der var tæt på hende jo, for det første, at hun var en meget udholdende person, ambitiøs person. For det andet, at hun var en meget flittig person. Hun var altid velforberedt. Hun udviklede den tese, at netop at det var noget af kvinders lod i politik, at hvis man skulle gøre sig gældende, så skulle man altså være dygtigere og mere velforberedt end mænd på tilsvarende niveauer. Jeg kan huske, jeg i forbindelse med bogen talte jeg også med forskellige danske politikere, der havde mødt hende, blandt andet med Poul Schlüter, som jeg husker for meget stor beundring for hende, fordi hun altid, når de havde nogle diskussioner om afsindige emner som fiskekvoter, jeg ved det ikke, afsindige for, hvis man er fisker, men nogle af meget tekniske ting, så når han skulle forhandle spærlingkasser og makrelkvoter og sådan noget i Nordsøen, så havde hun hun havde små sedler, hvor der stod tal på, men man kunne aldrig slå hende. Altså man kunne ikke narre hende på nogle af tekniske detaljer. Hun vidste, hvordan landet lå, og hvad det var, der var den britiske politik, og hvor man kunne angribe modstanderens synspunkter osv. Så meget velforberedt. Og så det sidste, som jeg har antydet lidt, også hendes intellektuelle nysgerrighed. Hun tog sig altid i hele sin karriere tid til at deltage i seminarer med eksperter, akademikere, ofte konservative og meningsfæller, men altså hun, det der med at få input fra folk udefra, var noget, hun altid gjorde meget ud af. Bagsiden af de egenskaber var, at hun jo så på mange mennesker virkede ufleksibel, sådan monoman, insisterende. Jeg forelskede mig i en indberetning, som dansk ambassadør, fremtrædende diplomat Peter Dyvig, som var ambassadør i London, han var ude til en frokost hos den britiske udenrigsminister, hans officielle landsted, og der havde han, fordi han var den fineste udlænding, så havde han Mrs. Thatcher til bords ved frokosten der. Og så skrev han hjem til sin forsat i Udenrigsministeriet om sine indtryk. Og så han skrev, det var et personligt brev, man fik rapporteret, han i citat, bekræftede sit indtryk af stor fasthed i synspunkterne. For Thatcher ved, hvad svarene er, og så er der ikke noget at diskutere. Small talk er ikke hendes metode. Sikkerheden og energien over for problemerne er det dominerende. Ja, det er jo sådan en meget diplomatisk måde at udtrykke det på, men altså hun spildte ikke tiden med small talk, og hun vidste lige præcis, hvad hun ville, og der var kun én sandhed. Det førte også til en facon over for andre, som mange ikke brød sig om, at nu har jeg også set de her billeder på fjernsynet af hende, hvordan hun sådan taler, måske lidt nedladende og overbærende til folk. Det var lidt sådan en belærende skolelærerfasong, som mange ikke kunne lide. Der var en, der udtrykte det sådan, at hun talte til mig, som hun taler til en, hvis hun lige er død. Det fører sådan frem til sådan det sidste, måske, mange noterede, at hun havde næsten total mangel på humoristisk sans. Det var et problem for hendes taleskrivere, at når de indlagde jokes i hendes taler, så skulle de bruge meget tid på at forklare hende, hvor i det morsomme bestod, og hvor hun kunne aflevere dem på den rigtige måde. Altså hun holdt meget af den der serie, som hed Yes Minister, som vi også kendte, som vi selvfølgelig lige var vant på hendes mølle. Men altså Monty Python og den slags, det var hun fuldstændig kold og uforstående overfor. Ja, så vandt hun, så blev hun premierminister. Og der løb hun så ind i nogle meget, i de første meget stormfulde år, hvor præget af fortsatte økonomiske problemer, stor arbejdsløshed, inflation stadigvæk, oprør, optøjer i mange af de store britiske byer. Og hendes partifæller begyndte at spekulere lidt på, om de nu også havde foretaget en grusom fejltagelse ved at gøre hende til leder.
Og man begyndte at viske i krogene, at nu måtte man til at finde den første bedste lejlighed til at skaffe sig af med hende igen. Og der var det så, Falklandskrigen kom, hvor hun fik lejlighed til pludselig at vende stemningen og vise sin stålsathed og sit internationale format, som endte nogen som politiker. Falklandskrigen kan man jo sige meget om, det vil jeg ikke gøre, men altså, det var jo en bizar konflikt, kom helt uventet og startede med et argentinsk angreb på den øgruppe, som Argentina krævede. Det stor overraskelse for alle. Margaret Thatcher besluttede sig meget tidligt, at hun ville ikke forhandle med argentinerne om øens fremtid, før argentinerne havde forladt øen. Det var et brud på folkeretten, det var et angreb på britisk territorium. Og i en periode, hvor hun var meget optaget af det her med British decline og Storbritanniens svækkede rolle i verden, der besluttede hun, at det her det måtte ikke kunne lade sig gøre. Nu måtte vi vise, at der var altså en grænse for, hvad britterne ville finde sig i. Og da hun for overhovedet at kunne komme i nærheden af at skulle generobre øerne, så måtte hun jo sende en flåde afsted. Det tog 4 uger at sejle fra England til Falklandsøerne. Hun sendte flåden afsted med det samme. Og så kom alle de her faser, hvor man forsøgte at forhandle og finde kompromisforslag. Hun blev støttet militært og diplomatisk, mest af USA og Frankrig. Og meget vigtigt, så blev hun støttet også af Labour-partiets ledelse, mest fordi argentinerne var ledet af en lidt meget uheldig halvfascistisk militærdiktator, admiral Galtieri. Altså det var for, at Labour-partiet kunne godt bakke op om en krig mod et meget reaktionært diktatorisk styre i Argentina. Men det var jo blevet anset for hendes krig, og det var hende, der høstede gevinsterne, da det viste sig, at det gik godt. Det var en meget stor risiko, hun jo tog, men som hun valgte at tage. Og hun er senere blevet af militæreksperter blevet rost meget for, at hun ikke blandede sig i militære eller generalernes og admiralernes dispositioner, i modsætning til Churchill, som de af jer, der kender ham, ved, at han blandede sig hele tiden i, hvad hans generaler foretog. Så hun overlod det til dem og blev meget populær i hæren og i flåden af den grund. Den popularitet, hun fik, plus lidt bedre økonomiske konjunkturer, gjorde, at hun valgte 83-valget. Men det, som Falklandskrigen gjorde, var jo først og fremmest, at den satte hende fast i stolen som konservativ leder. Efter Falklandskrigen var der ikke nogen af hendes partifæller, som begyndte at tale om, at man havde gjort noget forkert, at man skulle finde en anden. Hun fik den politiske styrke, der skulle til at gennemføre de store ændringer af det britiske samfund, som hun så gennemførte i triumfperioden, om man vil, fra 1983 til valget i 87. Og det var det hele den serie af lovforslag, som var med til at ændre Storbritannien her igen i overskriftform. Mange privatiseringer af British Telecom, British Airways, Rolls-Royce, vandforsyningen, elektricitetsforsyningen, salg af kommunalt ejede boliger til beboerne. Over 1 million kommunale ejendomme blev solgt til deres beboere, derved ejendomsretten spredt, som hun gerne ville have det. Det store opgør med minearbejderne, både den for, at deres strejke over minelukninger blev knækket, plus at der så også blev implementeret en række reformer af fagforeningerne, som ikke forbød dem, eller på nogen måde eller sådan formelt gjorde det vanskeligt for dem, men som gjorde det svært for dem at føre arbejdskampe på den måde, de havde været vant til. Sympatistrækker blev forbudt, eksklusive aftaler blev forbudt, sympatiblokader blev forbudt. Hvis der skulle strejkes, så var det et krav, at man skulle have en afstemning blandt arbejderne før. I gamle dage, der hvor der var mere anarki på arbejdsmarkedet, så foregik strejker ved, at der var en tillidsmand, der stillede sig op på en ølkasse og sagde, så går vi hjem, gutter, og så gik folk hjem og sådan noget der, ikke? Og det kunne være meget disruptivt. Men efter det her, kunne man ikke få understøttelse, hvis der ikke havde været en afstemning blandt arbejderne, inden de strejkede. Der var den store reform af City of London, finansmarkedet, som man også læser meget om i disse dage, med
afreguleringen af bankvirksomhed og valutahandel i City of London. Og der var i det hele taget en lidt generel fremgang i økonomien, som blev, og hun blev også hjulpet, kan man sige, af de begyndende indtægter fra Nordsøolien, som kom til Storbritannien på det her tidspunkt. Og en anden ting, som man ikke må glemme, er, at hun var vældig hjulpet af splittelsen i oppositionen. Storbritannien har jo et valgsystem, som er meget gunstigt for de store partier. Og man skal huske på, at de konservative i hele Thatchers periode, de fik omkring et par 40% af stemmerne. Altså Thatcher havde aldrig opbakning af et flertal af den britiske befolkning. Men hendes held var, at oppositionen var delt mellem Labour-partiet, og så det, der i 88 blev til Liberaldemokraterne, af de forskellige transformationer af det gamle liberale parti, som havde sådan omkring 20% hver af stemmerne. Så der var et fantastisk stemmespil hos oppositionen, som Margaret Thatcher nød godt af. Så hun vandt valget i 87, og så var det så den dramatiske kurve kvæk snækker igen, og det går ned ad bakke for hende på mange punkter. Økonomien fik det dårligt, der var et stort aktiemarkedssammenbrud i 87, inflationen steg igen, og så var der to sager, som især plagede hende i 89 og 90. Den ene var indførelsen af en ny kommunalskat, den som britterne kaldte poll tax. Kommunale udgifter havde hidtil blevet dækket af ejendomsskatter, men Margaret Thatcher mente, det var nyttigt for folk at betale personlig skat, og så indførte hun en skat, hvor alle indbyggere og voksne indbyggere i hver husholdning skulle betale det samme beløb, alle sammen, altså for eksempel 4.000 kroner om året. Og det var jo en skat, som havde det, vi vil kalde, vendte den tunge ende nedad. Altså ligegyldigt, om man var millionær eller det modsatte, så skulle man betale det samme beløb. Og der var vældig protester mod det. Hun blev advaret mod den af mange af sine kolleger, blandt andet finansminister Lawson, men hun insisterede på, at sådan måtte det være. Så der var demonstrationer i gaderne, både især i Skotland, hvor den kom først, og også i London, da den blev indført i England i begyndelsen af 1990. Samtidig var der en meget stor splittelse i det konservative parti og i kabinettet over det europæiske valutasamarbejde. Finansministeriet ønskede, at Storbritannien skulle være med i det, der hed valutaslangen dengang. Det nægtede hun og hendes nærmeste personlige rådgiver. Det bevirkede, at flere af hendes ministerer nu begyndte at forlade kabinettet. Finansminister Lawson og udenrigsminister Jeffrey Howe. Så der var sådan en fornemmelse af det her med metaltræthed, fornemmelsen af, at hun havde mistet jordforbindelsen, hun havde mistet evnen til at lytte til andre, og især opfattelsen af, at hun var i færd med at koste de konservative valgsejren ved næste valg. Der var også et udenrigspolitisk aspekt af alt det her, som var, at Thatcher jo hidtil havde stået sammen med Reagan i den militære konfrontationspolitik med overfor Sovjetunionen, men også med den oplødning, som hun forsøgte med sit gode forhold til generalsekretær Gorbachev og sine besøg i Østeuropa for ligesom at opmuntre oppositionen til sovjetstyret på den måde. Men da først det begyndte at gå hurtigt med Sovjetunionens sammenbrud og især murens fald i 89, så virkede det lidt på mange, som om hun var lidt rådvild, når de faste rammer, som den kolde krig havde givet, forsvandt. Og hun var meget sent ude med hensyn til at acceptere, at en konsekvens af murens fald måtte være Tysklands genforening. Og der var offentlige antydninger af, at hun faktisk var imod tysk genforening, og at hendes mistillid til tyskere i al almindelighed også var noget, som slog igennem der. Hun havde et meget dårligt forhold til Helmut Kohl, et rimeligt forhold til den franske præsident Mitterrand, men ikke til Kohl.
Så der var også en fornemmelse af, at på den internationale scene, så var det amerikanerne og tyskerne, der nu var begyndt at repræsentere Vesten. Også som sagt følelsen af, at hun havde set sin bedste tid. Så da der skulle være formandsvalg til de konservative i slutningen af året, i november måned i 90, så stillede den tidligere minister Michael Heseltine op imod hende, en sværvægter inde i det konservative parti, som også var en af hendes modstandere. Og han i første valgrunde vandt Margaret Thatcher, men ikke nok til, hun fik ikke nok stemmer i forhold til, hvad reglerne sagde, hun skulle have. Hun skulle så beslutte med sig selv, om hun skulle prøve anden valgrunde. Lidt ydmygende, men det kunne være, at hun kunne vinde. Og der var jo sådan de her situationer, som hun beskriver i sine erindringer, hvor hun tilkaldte sine ministre og spurgte dem sådan ansigt til ansigt, vil du stemme på mig ved næste valgrunde? Og hun så beskriver, hvordan de alle sammen sådan med flakkende øjne sagde, jo, det ville de da. Men i øvrigt, de var sikre på, at der ikke var så mange andre, der ville stemme på hende, så de ville råde hende til at træde tilbage og trække sig fra den næste valgrunde. Senere i tv-interview sagde hun, det var treachery with a smile on its face, altså et smilende forræderi der. Det var hun meget bitter over, og så var det så, hun havde en samtale med Dennis, som fortalte hende, at nu skulle hun opgive, nu var det tid at give op, og så meddelte hun, at hun ikke stillede op til anden valgrunde. Så var der sådan forskellige manøvreringer, som gjorde, at hun så sørgede for, at hendes egen yndlingskandidat, John Major, dog blev valgt i stedet for Heseltine. Så Heseltine fik ikke fornøjelsen af at få kronen, om man så må sige, efter det initiativ, han havde taget. Så hun følte sig genstand for et dronningemord. Hun var ikke, sagde hun, blevet forkastet af vælgerne, men dolket i ryggen af sine egne. Hun stillede ikke op til valget i 92, hvor hun så blev baronesse og fik sæde i overhuset. Kunne konstatere, at John Major vandt 5 år til for de konservative, frem til 1997, hvor Tony Blair så dannede i sin Labour-regering. Fra cirka 2002 holdt hun op med at ytre sig offentligt. Hun blev ramt af nogle hjerneblødninger og begyndte til demens. Hun kunne gå ud og indvie statuer og sådan høflighedsvisitter, men forholdt sig ellers tavs og isoleret for sig selv. Så igen, menneskelig triumf og tragedie, politisk drama med store konsekvenser for både britisk og europæisk politik. Noget af det, som også gør det spændende at beskæftige sig med Margaret Thatcher, har været den der vinkel på hende, som de af jer, som har set filmen med Meryl Streep, jernlædien, vil også huske, at den går meget ud af, at hun er en outsider. Hun er ikke en, som hører hjemme i det traditionelle konservative overklasse, aristokratiske miljø. Og det der med outsider-positionen, det er noget, som man har diskuteret på flere måder. For det første klassemæssigt, at hun jo ikke kom fra aristokratiet, som mange andre konservative, eller fra den øvre middelklasse, men var fra the lower middle classes, et provinsmiljø, hvor man ikke havde aristokratiske værdier, men var opflasket med flid, pligtfølelse og ordentlighed på alle måder, og ambitioner om at komme frem i verden. Det der med provinsmiljøet, det er noget, hun nærmest sådan vendte tilbage til, da hun skulle vælges i 70'erne. Hun gjorde, som så mange andre måske, det bedste for at forlade Grant, som hun tog aldrig tilbage. Hun tog til Oxford og London bagefter. Men som premierminister opbyggede hun billedet af sig selv som den fornuftige provinshusmor, som vidste, hvad penge var værd, og at der skulle være orden i budgetterne. Så byen har aldrig rigtig sådan fejret hende på særlig intens måde. Der,
Der er et lille skilt på det hus, hvor hun blev født, og der er en lille sal med en lille udstilling i det lokale bibliotek. Nu har jeg set i avisen, at man overvejer at opstille en statue af hende inde på biblioteket. Man tør ikke stille den udenfor, man er bange for, at den vil blive genstand for hærværk, som andre statuer af hende er blevet. Men altså, de tager det ikke særlig alvorligt i byen, det der med, at hun skulle være noget særligt byens datter eller provinsvæsen. Det andet måde, hun skiller sig ud på, eller hun er outsider, var selvfølgelig, at hun var en kvindelig politiker og en kvindelig toppolitiker på et tidspunkt, hvor det ikke var spor almindeligt. Og igen kan man sige, at hun ikke selv gjorde særlig meget ud af det. Hun benægtede, at hun på nogen måde havde lært noget af feminist, eller hun var feminist, eller at hun skyldte feministerne noget. Hun havde også startet sin karriere før 70'ernes kvindekamp rigtig var kommet i gang. Men hendes grundlæggende synspunkt var, at kvinder havde alle de muligheder, de kunne få for at gøre karriere. Det skulle hun mene, det var en udmærket idé, at kvinder gjorde karriere og fik sig en uddannelse. Men hun mente, at det var et spørgsmål om organisation, altså at man kunne godt forene familie og karriere, hvis man gik praktisk og til værk. Og det vil sige, at hun ikke mente, at man skulle sætte ind for det offentlige med særlige børnepasningsordninger eller med offentlig særbehandling på nogen måde. Og det er selvfølgelig noget, som har virket provokerende på mange kvinder, som har påpeget, at det jo ikke er alle kvinder, der er så heldige at være gift med en meget velhavende mand, som kunne betale børnepiger eller barnepiger, og som havde råd til at sende de tvillinger, familien fik i 51, på kostskole som en 8-9-årig. Det gør man jo i britiske mellem overklassefamilier, som man så børnene der i ferieperioderne, og ellers var de væk på kostskoler. Men hun, som politiker, lavede hun nogle ligestillingsreformer, især altså på det retslige område, og især inden for skatteområdet, hvor kvinder blev ansat selvstændigt. Gifte kvinder blev ansat selvstændigt i skat. Den slags ting, synes hun, var helt fint, men ikke noget med særlige fordele i sociallovgivningen eller børnepasningsordninger. Hun gjorde heller ikke meget for at føre andre kvinder frem i politik. Man kunne ikke lade være med at lægge mærke til, at der kun var kortvarig en enkelt anden kvinde i kabinettet, i ministeriet, sad et års tid og så forlod det. Så når man ser billeder af den britiske regering og Margaret Thatcher som regeringsleder, så er det altså, hun er sådan det farvestrålende feminine midtpunkt i et hav af jakkesæt og slips der. Så det er meget sådan slående at se, at det, hun er sådan bossen der og ikke konkurrence fra andre kvinder. Så kvindelige historikere og kommentatorer har været meget delt om hendes betydning, fordi på den ene side er det jo uomtvisteligt for et sådan synspunkt en milepæl, at kvinder kunne blive premierminister, ovenikøbet føre en krig og dominere den politiske scene, som hun kunne få mænd til at ryste i bukserne og fejre dem af i diskussioner osv. På den anden side var hun jo også for mange dementi af, at der er sådan en særlig kvindelig indfølende og social holdning til politik, som er anderledes end mænd. Altså, der er jo de kvinder, som mener, at når hun kom så langt, som hun gjorde, så var det, fordi hun virkelig, om ikke var en mand, men i hvert fald arbejdede som en mand, og ikke rigtig kan anerkendes som en ægte kvindelig politiker. Så det er en diskussion, som nok vil fortsætte. Den tredje måde, hun var anderledes på, var, at hun var opdraget i, eller hun havde en naturvidenskabelig uddannelse. Hun var jo sådan magister i kemi, og det er der ikke ret mange politikere og ikke ret mange statsminister eller premierminister, som har været. Og der er lige en ting i den forbindelse, som jeg synes er interessant, det er jo det, at hun den ekspertise gjorde, at hun var en af de første til at tage klimaspørgsmålet alvorligt. Det er noget,
få mennesker tænker på i forbindelse med Margaret Thatcher, men hun holdt nogle taler i 88-89, hvor hun advarede mod klimaændringer og pointerede, at de efter hendes mening var menneskeskabte, og at man skulle gøres noget ved det. Og hun var faktisk med til at starte den proces, som førte til FN-konferencerne, den første konference i Rio i 92, og med de efterfølgende klimakonferencer. Senere fortrød hun det engagement og mente, at miljødebatten var sådan en socialistisk sammensværgelse, men altså på det tidspunkt her, der var hendes naturvidenskabelige uddannelse medvirkende til, at hun tidligere end andre måske så, at der kunne være et problem. Så hvad gjorde hun i Storbritannien? Hun ændrede balancen mellem det offentlige og den private sektor. Hun svækkede fagbevægelsen. Hun opgav enhver form for styring af økonomien gennem indkomstpolitik eller egnsudviklingsprogrammer og den slags ting. Hun førte en social- og skattepolitik, som gjorde det mere fordelagtigt at arbejde og være hårdere at være på overførselsindkomst, og en politik, som førte til større ulighed i befolkningen. Thatchers tilhængere pegede også på, at det så den anden side af det havde ført til større produktivitet og større konkurrencedygtighed. Så det er sådan en diskussion, som man stadigvæk har om, hvad ligesom balancen var i de ting. Det andet punkt, hvor man kan sige, at hun satte sig veje i spor, det var i Storbritanniens forhold til de unioner, som det var medlem af. Den lille union, om man så må sige, unionen af Skotland, Wales, Nordirland og England, United Kingdom, og så den europæiske union. Det har jeg ikke kommet så meget ind på, så jeg skal prøve at gøre det kort. Men den interne i United Kingdom, der kan man jo sige, at hun var faktisk med til, selvom IRA, den irske nationalistbevægelse, havde forsøgt at dræbe hende ved et bombeattentat i 84 i Brighton under en konservativ konference, så var hun med til at lave en traktat med den irske republik i 1985, som godt kan siges at være begyndelsen på den fredsproces, som endte med langfredagsaftalen under Tony Blair i 98, hvor som gav republikken Irland en slags medandel i udviklingen i Nordprovinsen mod at irerne, den sydlige republik, accepterede, at Nordirlands status først kunne ændres, hvis et flertal af nordirerne gik ind for det. Det blev faktisk meget upopulært på blandt protestanterne i Nordirland, men der lod hun sig overbevise om, at det var nødvendigt for at få gang i fredsprocessen i Nordirland. Men hun havde ikke noget godt forhold til den skotske selvstændighedsbevægelse. Skotterne havde hende generelt. De følte, at de blev særligt ramt af krisen. De følte sig meget anderledes altså meget fjernt fra den politik, som hun førte. Og det konservative parti i Skotland gik meget ned ad bakke i hendes periode, og det politiske liv i Skotland blev præget af dels Labourpartiet, men dels det skotske nationalistparti. Det er en lang historie, men man kan sige, at hvis skotterne på et tidspunkt beslutter sig for uafhængighed, så har udviklingen under Thatcher en stor del af skylden for det. I forhold til den europæiske union, der kan man sige, at hun, Margaret Thatcher, ikke på nogen måde kan sige sig at være en europæer. Hun kendte meget lidt til Europa. Hun var vokset op i Grantham, hvor det, man kendte under krigen, var, at byens industrikvarterer blev bombet af det tyske luftvåben, og at byen var omgivet af amerikanske baser, så hun altså ligesom, hvis man psykologiserer på det, fik altså fornemmelsen af, at alt ondt i verden kom fra det europæiske kontinent, mens de sande venner, man kunne stole på, var den fra USA. Så hun havde ikke rejst særlig meget. Hendes bryllupsrejse gik til Madeira og Paris. Hun var på nogle udflugter med sine børn på nogle skiløbs, hvad hedder det, feriesteder i Schweiz. Men ellers kom hun kun til europæiske steder, når hun
var til politiske møder. Og der er en kontrast med den eneste sande europæer, der har været i Storbritannien i britisk politik på premierministerposten, Edward Heath, som var soldat under 2. verdenskrig og gjorde turen med i Nordtyskland, hvor vi til at befri, ikke Danmark, men Nordtyskland, og i hvert fald at komme derfra med en fornemmelse af, at der måtte gøres noget for at forhindre en gentagelse af grusomme krigshandlinger på Europa. Derfor blev engageret i europæisk samarbejde. Og selvom hun i starten havde været forholdsvis positiv over for EU, så begyndte hun i midten af 80'erne at blive meget skeptisk. Altså hun havde slået i begyndelsen af 80'erne meget for at få sine penge igen, få rabat for de britiske indbetalinger, som hun synes var for høje. Irriterede alle mennesker, også Poul Schlüter, med sin meget sådan ubøjelige, ufleksible måde at forhandle på. Men hun blev for alvor bange, da den franske kommissionsformand Jacques Delors i slutningen af 80'erne begyndte at plædere for mere magt til Europaparlamentet, større indblanding fra fællesmarkedets side i sociale og arbejdsretslige for eksempel forhold i staterne. Der var det, hun så holdt sin historiske tale i Brygge i Belgien i 1988, hvor hun definitivt sagde nej til planøkonomi, ja til handelssamarbejde, nej til indblanding i indenrigs- og socialpolitik. Det europæiske samarbejde skulle være mellem selvstændige stater, og hun kom med den berømte sætning om, at jeg citerer, at vi ikke med held har rullet grænserne for statens indflydelse tilbage i Storbritannien, bare for at se dem genetableret på europæisk niveau gennem en europæisk superstat med et nyt dominerende centrum i Bruxelles. Altså, vi gerne med at afmontere staten i Storbritannien, så kan det ikke nytte noget, at Jacques Delors kommer med nye indblandinger fra en superstat i Bruxelles. Og det blev en ikonisk tale for euroskeptikere i hele Europa. Og det er værd at betone dog, at hun i virkeligheden plæderede for, var det, som hedder et Europa i flere hastigheder. Hun mente ikke, at man skulle tvinge nogle lande til at gå videre, end de egentlig havde tænkt sig, så det passede dem. Men hun troede på intet tidspunkt med at trække Storbritannien ud af det europæiske samarbejde, sådan som Cameron er ved at gøre for tiden. Men altså hendes meget voldsomme afvisning af yderligere integration var noget af det, som i første omgang var med til at splitte de konservative parti, og som også i og med, at hendes synspunkter efterhånden i 90'erne og 00'erne blev dominerende i konservativ, også har bidraget til at gøre Storbritanniens forhold til EU meget anstrengt og stadigvæk uafklaret på nuværende tidspunkt. Så er jeg kommet til det sidste afsnit, som hvor jeg vil sige lidt om det at se på Thatcher fra et dansk perspektiv. Thatcher og europapolitikken er jo også noget af det, som der, hvor dansk politik har været mest afhængig af hendes politik, kan man sige. Det er jo noget, man har fulgt meget med i fra dansk side. Altså, ligesom hun ikke interesserede sig frygtelig meget for Europa som sådan, så tror jeg ikke, det er muligt at sige, at hun havde noget særligt kendskab til eller interesse for Skandinavien, Norden eller Danmark. Hun havde respekt for Poul Schlüter som statsminister. Hun havde meget dårligt forhold til Anker Jørgensen, den gamle fagforeningsformand, og hende var to meget forskellige temperamenter. Uffe Ellemann havde heller ikke noget særligt godt forhold til hende og befandt sig bedre med hendes minister, Jeffrey Howe, end med Thatcher selv. Så vidt jeg kan se, har hun været i Danmark 3 gange i sit liv. De 2 gange på europæiske topmøder i København i 82 og 87. Og det tredje besøg er måske lidt mindre kendt, da hun blev inviteret i 1993 af Børsen, Dagbladet Børsen, og noget, der hedder Børsen Executive Club, til at tale for 400 forretningsfolk den 8. januar 1993. Januar 93 er interessant, fordi det er jo lige på det tidspunkt, Poul Schlüter var ved at gå af som følge af Tamilsagen, så hun havde ikke noget møde med ham eller med andre politikere.
Det var også et tidspunkt, hvor Danmark skulle ud i en anden afstemning om Maastricht-traktaten efter Edinburgh-aftalerne om forskellige tilføjelser, som kunne få den første nej-afstemning måske til at blive erstattet af en vedtagelse så af de forbehold, der var der. Det var et lukket møde for 400 erhvervsfolk, og den tale, hun holdt, kan man se på det der netsite, jeg snakkede om før. Og hun holdt en dundertale til folk, som gik ud på, at Maastricht var djævelens værk, og man skulle holde sig langt væk fra det. Og hun advarede om, at hvis man troede, at de der forbehold var de papir værd, de var trykt på, så tog man meget fejl, fordi traktaten var stadigvæk uanfægtet. Og det interessante i den forbindelse, det er, at efter hun havde afleveret den der brandtale med advarslen mod overhovedet at tænke på at stemme ja til den nye version af Maastricht-traktaten, så rejste de 400 altså op og klappede begejstret for Thatcher, selvom alle mennesker vidste, at 90% af dem ville gå ud og bede folk om at stemme ja til den nye afstemning. Og altså, jeg siger det bare, fordi de blev taget som et eksempel på, hvordan hun altså havde en eller anden fantastisk suggestiv kraft, når hun talte, som kunne begejstre folk, selvom de var uenige med hende. Der var en anden omstændighed omkring hendes forhold til Danmark, som jeg lige kan nævne, det her med, at altså, jeg har ikke fornemmelsen af, at hun var særlig... Der var særlig mange, der var særligt begejstrede for hende i Danmark i 80'erne. Det forekom de fleste, tror jeg, sådan lidt for konfrontatorisk, for mærkelig, for nedladende, for irriterende at høre på, og for simpelthen for meget, for radikalt, for konfrontationssøgende. Og der er opstået en historie om, at Poul Schlüter undlod at indbyde hende på officielt besøg i Danmark, fordi han var bange for, at hendes upopularitet ligesom ville smitte af på de danske konservative partier. Han ikke ønskede at blive associeret med hende. Men der kan jeg sige, at det viser Udenrigsministeriets arkiver, at det passer ikke. Hun blev faktisk, han inviterede hende pligtskyldigst 2-3 gange i løbet af 80'erne, men hun, der var hele tiden noget, der skulle ordnes og nås, og hun havde desværre ikke tid osv., og de så jo også en anden ved EU-topmøderne. Så hun kom aldrig og til sidst opgav Udenrigsministeriet at sende flere indbydelser. Men altså, det er ikke rigtigt, at Poul Schlüter prøvede at undgå at blive fotograferet sammen med hende. Det skal også siges, at hun havde en stor, eller en fanklub i Konservativ Ungdom, som var meget begejstret for. Så vidt jeg kan forstå, så fejrer Konservativ Ungdom stadig hendes fødselsdag med stor festivitas og champagne. Og det, som gjorde indtryk på de unge konservative dengang, det var hendes klarhed. Altså, det var noget, man savnede, at her var en kvinde, som sagde, at kapitalismen var godt, og socialismen var skidt, og man skulle ikke sådan gå på kattepoter og sådan komme med kompromiser og finde konsensus osv. Altså, hendes radikale ståen op for vestlige værdier og for kapitalismen var noget, som gjorde indtryk, og vi har set Brian Mikkelsen i mange gange i medierne her de sidste dage. Han var jo også ledende i Konservativ Ungdom dengang. Der er mange andre, som alle sammen har fået ledende poster i politik, og som er aktive i selvfølgelig især i kredsen omkring tænketanken Cebos, som stadigvæk dyrker de idéer, som Thatcher fremfører dem. Og når jeg nu har skrevet denne her bog, så har jeg jo selvfølgelig tænkt lidt på, om der er nogle ting, jeg vil, altså, som ville være anderledes denne her bog, hvis den var skrevet for et britisk marked, noget jeg selv har følt, jeg savnede. Altså, jeg kan ikke sige andet end, at det der med stemningen i Storbritannien er jo noget, man som dansk forfatter har svært ved. Jeg har været derovre selvfølgelig mange gange i 80'erne, men ikke boet der sådan regelmæssigt, så det der med, om samfundet blev mere splittet og mere småligt og mere grådigt under 80'erne, det er jo svært, under Thatcher, det er jo sådan lidt svært at forholde sig til, når man ikke har været der selv. Man kan høre sangene og læse skuespillene og romanerne og sådan noget, og det at snakke med folk. Men den stemning der, kan man jo ikke rigtig helt få. Så er der klasseaspektet. Altså en ting, som man som udenforstående har svært ved at greje, det er jo det her med, når man nu britter siger, at Thatcher ikke er en
aristokrat, hun er ikke engang en upper middle class person, hun er en lower middle class person. Og det kan man jo se på den måde, hun taler, eller høre på den måde, hun taler, man kan se det på den måde, hun klæder sig på, og man kan se på hendes kulturelle vaner og sådan noget der. Det kan man læse om igen som dansker, men lige præcis, hvad der gør Margaret Thatcher til lower middle class og ikke middle class, det kan være svært, og det har jeg ikke rigtig helt afkodet i hvert fald. Så er der nogle ting, som jeg har skåret ned på i forhold til, hvad jeg tror, en engelsk forfatter ville gøre. Ikke så meget om de interne forhold i det konservative parti, som jeg ikke har troet ville interessere danske læsere. Ikke så meget om imperieforhold. At der er jo en heldig historie om Thatchers forhold til Commonwealth og til Sydafrika og sanktioner, apartheid og Hongkongs tilbagevenden til Kina osv. Det er, vi ved, der er mange danskere, der også interesserer sig for det, men måske ikke frygtelig meget i forhold til for eksempel det europæiske aspekt. Og så er det til allersidst spørgsmålet om, altså når man skriver om en kontroversiel person, skal man så forsvare vedkommende, angribe vedkommende, skal man lade sin egen holdning skinne igennem? Også når det er en udenlandsk person, det er lidt sværere der, men jeg har aldrig haft mulighed for at stemme på hende, eller stemme på et andet parti. Så det, som jeg har prøvet at gøre, det er jo så simpelthen at nøjes med at holde mig så meget på afstand af hende, som man kan, men så også prøve at forklare, hvad der var, der gjorde, at nogen beundrede hende så voldsomt, og andre havde hende så meget. Så hvis det lykkedes, så er i bogen der, så er min ambition opfyldt. Så slutter jeg her. Tak.